Jeg skal lige op og putte den der video offentlig. Men vi så jo bare en agent, der hedder Bliv V. Eller Bliv 5 og sådan noget. Det betyder noget andet. Bliv, det er jo et navn på dansk. Vi skal infiltrere Dogtown. Det er en by i byen Night City. Dogtown er en by i Night City. Den får man så, når man køber den her Phantom Liberty. Når man køber den udvidelsespakke, så får man den der by Dogtown, som jeg har set, der følger nogle YouTube-kanaler, gamer YouTube-kanaler, hvor der har været rundt og filmer. Og der er så en milit, der styrer den der Dogtown. Og vi så en eller anden rumfærge, der styrer derned. Bliver skudt ned over den der distrikt i Night City, der hedder Dogtown, og der er så den dame, vi render rundt med, eller en leder, han er blevet agent og et eller andet der. Så jeg skal lige tilbage, fordi jeg skal læse de der patch notes på et tidspunkt. Nej, jeg skal tilbage til, hvor jeg skal læse de her patch notes. Det er sådan, jeg følger lidt med en lille smule, hvad der sker af rettelser og sådan noget. Der er både kommet en af patch 2.02. Der er kommet her 26. oktober, så er der en patch 2.01 kom 5. oktober 2.0. Det er den der store kommet stor. Jeg skal også læse den igen. Phantom Liberty 2.0 update 2.0 kom i forbindelse med den der Phantom Liberty, som vi ser på nu. Så det er det, vi kigger på nu. Så jeg vil lige putte videoen offentlig. Men altså, jeg ligger bare, fordi jeg skal ligge her flere måneder alene i min lejlighed hele vinteren der, så det er jo fint nok, at jeg får kigget på det. Fordi jeg har masser af tid, fordi jeg har ikke nogen penge, og skal bare sidde klog her hele vinteren frem til foråret. Til foråret skal jeg sikkert også bare sidde klog indtil næste sommer, og hele næste sommer skal jeg sikkert også bare sidde klog her. Så det, jeg har masser af tid.